Henrik. Med Django. Han er 5 år gammel. Rottweiler han. Så har vi Christoffer. Med Odessa. Næsten 2 år gammel. Rottweiler Theo. Så har vi Katja. Med Cobra. 4 år gammel. Rottweiler han. Og så har vi mig selv. Pia. En Theo på 4 år. Vi starter med Christoffer. Han vil vise lidt rallylydighed. Det går ud på, at man går med sin hund, og så kigger man på de skilte, vi har sat op herude. Og jeg vil fortælle lidt undervejs, hvad det er, hunden den udfører. Værsgo, Christoffer. Rallylydighed kan trænes med alle hunderacer, og man kan også gå til konkurrencer i det. Her der laver vi en engelsk slalom indimellem 4 kejler. Her skal hunden så ind foran, så går man 1 skridt, 2 skridt, 3 skridt. Og så får man hunden oven på plads, og så går man fremad til næste skridt. Så laver man en tyskervending, der drejer man ind mod hunden, så hunden går bagom. Så er der min venstre vend. Her der skal hunden dække, og så går man rundt om, mens hunden den bliver liggende. Kommer hunden op på plads. Så har vi sat 3 kejler op. Her skal hunden rundt om sammen med sin fører. Først om 3 kejler, 2 kejler og 1 kejle. Og så er man i mål. Og for enden af mål har vi så i dag sat sådan en lille skammel. Rallylydighed kan foregå både med line og uden line. Det er hvilken klasse man kommer op i. Super flot. Skal vi give hende en hånd? I vores program, vi træner nede hos os, der afleverer hunden foran med rapporten. Skal vi give Henrik en klap? Der vil vi gerne have, at hunden den kigger op på føreren det meste af tiden, når man går med den. Og så laver man venstre om, og her laver vi så et hold, og hunden den så hurtigt som muligt skal sætte sig på plads. Tak.
Så laver vi en dækundergang. Jeg prøver at vise en næsesø. Det er, hvor der bliver lagt 5 genstande ud med en anden færd på. Og så bliver der lagt en genstand med en færd på, og det er min færd. Den skal hunden gerne tage den rigtigt. Hvad siger du? Hun sagde det. Jeg tænkte godt, at han spredt på den næste. Har vi ikke været der?